Brygger næsen her hilser på Laurie S. Fulton, den amerikanske ambassadør. Måske siger, det er ligesom at være i Chicago. Det er koldt, og det blæser. Hilser på andre af de fremmødte repræsentanter, som siger velkommen til. Jeg tror, det her er en kvinde fra forhandlingsdelegationen, som også er taget ud i lufthavnen og siger velkommen til deres politiske leder. Og så går Barack Obama ind i sin bil, sætter sig ind, og altså ifølge de oplysninger,